Velkommen tilbage. Så fik jeg en pause, opladt videokamera, har spist to stykker rugbrød og vasket lidt op og sådan noget. Jeg vil fortsætte her. Klokken er lidt over et, så jeg fortsætter med det der. Det er jævnspids. Sådan, det er lidt modskueligt for mig at få overblik over de der jetmotorer, så det bliver sådan noget rodet noget. Jeg er ikke flyekspert, men jeg er snart 60 år gammel, så hvis jeg skal nå overhovedet nå at læse noget om fly, så må jeg komme i gang med nu. Hvis jeg skal nå at læse nogle af de der jagerfly og alt muligt, jeg godt kunne tænke mig at læse om på Wikipedia og de der mærkelige ting, så bliver jeg nødt til at gøre en lille smule hver dag. Så man bliver også nødt til at lytte efter, hvordan min kører træt og småfryser, fordi jeg tror, der er iskoldt derude, men nu skinner solen. Så det kan også godt være, at jeg er nødt til at komme lidt under min dyne. Nej, lad mig nu bare ligge under mit tæp, fordi jeg tager ned, så ligger jeg under min dyne døgnet rundt. Så er jeg også tørstig nu, så er jeg nødt til at få noget drik. Og der er et eller andet åndssvagt, der er poppet op der, men det bliver sådan noget rodet noget, fordi sådan er mit liv. Mit liv er noget rodet. Min økonomi har været ødelagt mange år. Jeg har også ødelagt mit liv og blevet ødelagt på mange måder. Jeg sidder alene 7 år i en lejlighed og glåder. Min computer er ødelagt, så kan ikke bruge flysimulators på den gamle computer. Jeg kan ikke købe en, og jeg må ikke bruge penge på min kasket. Fordi så ødelægger jeg min økonomi endnu mere igen. Så er der masser ting. Jeg må ikke drikke og sådan noget. Jeg må ikke drikke, jeg må ikke ryge, jeg må ikke spise. Jeg må ikke spise chips og slik og sådan noget på grund af min vægt. Jeg må ikke noget som helst mere. Jeg kan ikke rejse og sådan noget, fordi jeg ikke har nogen penge til at rejse. Jeg kan ikke rejse. Jeg ved ikke engang, hvordan man køber en flybillet. Jeg har siddet hjemme i min lejlighed lige siden år 2000 nærmest. Så alt foregår på apps. Det foregår elektronisk på apps og sådan noget. Det kan godt være, at I tror, at jeres mobiltelefon er så smart. Det er bare ikke så smart, hvis man taber sin mobiltelefon. Altså ikke skide smart at have en flybillet på sådan en. Hvis man taber for stjålet sin mobiltelefon, eller den går stykker, man taber den og glider ud af hånden og falder ned på nogle brosten, smadrer, så har man ikke nogen mobiltelefon. Og så har man heller ikke nogen flybillet. Fordi alt ens ting ligger på den der åndssvage mobil. Så sådan ting folk ikke sådan lige har tænkt over. Så lad os forsøge at fortsætte. Jeg skal lige lukke alt det der åndssvage hele tiden, der popper op. Fordi det er flere år, jeg har ikke betalt min antivirus. Jeg har ikke $100, 700 til en antivirus nu. Så det popper op 20 gange om dagen for at chikanere mig. Indtil jeg betaler igen. Jeg kan betale. Jeg gider ikke bruge 700 på det nu. Køb en antivirus. Så ved du, jeg har nogle videoer, der skal opflippe. Så nu skal jeg lægge mig der nu. Eller op igen. Okay.
lidt mig trætte. Problemet er, at skærmen står 1,5 meter væk. Med at småfryse og sådan. Det gjorde hele vinteren, også koldt hele tiden. Nu kan jeg ikke få luft. Fordi jeg er forkølet også det her hele tiden. Men det der til højre her, det er dem jeg har lavet video om. Som jeg har simpelthen, jeg har snart 400 webbrowser åben. Over 300, så må jeg ikke åben mere. Jeg kan ikke få luft. Og jeg småfryser min næse. Sådan løber lidt. Jeg tænkte på at gå i varmt bad og så. Men der er en masse gode links. Jeg kan bare ikke få luft lige nu. Jeg må lige åbne min dør, så jeg kan få noget luft ind. Jeg må lige åbne min dør. Så jeg føler mig småsyg. Jeg fryser med nys og sådan noget. Og mine øjne klør, så det kan også være høfeber og sådan noget. Jeg er svært ved at trække, fordi jeg er overvægtig og har høfeber. Og jeg snakker så meget hele tiden. Det er fordi jeg er stresset. Jeg er jo stresset rundt. Jeg har jo spist og vasket op og alt muligt. Så jeg har ikke ligget også på, hvad jeg skulle lige lægge en times tid og lave noget andet. Jeg skal jo lægge til Star Trek eller noget andet. Men jeg tænkte på lige at gøre det her færdigt. Men det der. Gør det færdigt, så jeg kan lave noget andet. Så det kan godt være, jeg skulle ikke bare så Star Trek en times tid eller to. Der er de her gamle motor, som jeg har kigget på. Det skal jeg bruge, for de der motor, de sidder på nogle kendte jægerfly. De har jo lavet jetmotorer til amerikanske forsvar, som har lavet 100 over 100 forskellige, alle mulige mærkelige gamle jægerfly.
at sidde på den her for eksempel, som jeg ikke kender. Morse AG5, sådan en der fra 50-60'erne. Nej, der var jo noget, der hedder det kolde krig. Efter 2. verdenskrig mod Sovjetunionen, der brugte USA, brugte jo flere tusindvis af milliarder dollars. Deres forsvar, det er jo skattepenge, de bruger jo. De brugte atommissiler, udviklede, forskede, og blandt andet har de også brugt tusindvis af milliarder danske på udviklet jet, købt motorer. Så alle deres tusindvis af jetfly, den ser nu er smart ud, den her. Den ligner noget, der flyver hurtigt i hvert fald. Jeg har ikke set det fly før. Men det var helt før jeg fødte, ikke? Den ser smart ud. Nej, den ser meget aerodynamisk og hurtigt ud. Flyver garanteret også 2000 km i timen. Må lige se, hvor hurtigt den flyver. Som om nærmest har tre motorposer. Tre motor. Nå, altså to motor. To af de her. Det gør den også, den flyver 2.100 km i timen, Mark 2, og bit 52 flyver ikke så højt, men flyver over super hurtigt, så det er ikke sikkert, man kan finde sådan en i Microsoft. Det vil jeg godt læse om, for det er godt i at fly. Så bare for mig, det ligner også 3 motor, og okay, det er sådan en fremtidsmodel, som aldrig er en af 349. Som den der, en med 3 motor. Den er så aldrig blevet bygget. USA har haft den, altså USA har jo brugt så mange, så det er jo helt til grin. De har jo brugt 10.000 milliarder på deres forsvar til deres atommissiler, hangarskib, og ja, at de er jo helt gakket der, at de har brugt der penge jo. USA, de har også kæmpe uskylder, de har en statsgæld på 200.000 milliarder danskere eller sådan. Jeg ved ikke, hvor meget det er, 35 trillioner eller sådan. Så jeg ved ikke, hvor meget det er, så 1.000 milliarder er 1 trillion, tror jeg. Altså 35.000 milliarder dollars gange 7, så jeg tror jeg regner på det som omkring 200.000 milliarder danske eller sådan noget eller andet godnat. Den vil lige rykke den hen, den vil jeg godt læse om. Så jeg ved ikke, den skal nok lidt længere ned, det er en sådan moderne en. Den skal ikke ned til de der helt gamle, den vil lige rykke den længere fremme. Jamen, den kan også sidde der. Starfighter, det er de der jægerfly, jeg fik åbnet. Så også i morgen, der kan jeg jo læse. Jeg kan jo læse om de her jægerfly. Og så kan jeg så læse om motoren der bagefter. Når jeg læser om jægerfly, så kan jeg lave en video om motoren. Så vi kan godt lave læse om de her fly, jeg kender fra Flight Simulator engang, eller kender mig også på tegneserie. Det der Fart og Tempo i 1970'erne, der var sådan noget Mirage med. Nej, der var sådan en tegneserieblad til drengen, der hedder Fart og Tempo med. Men ja, der er også noget, der hedder Luftens Helte, en tegneserie. Ja, desværre, jeg har smidt alle mine tegneserie ud, desværre. Så med det landet, og skulle jeg af med. Så smidt alle de der tegneseriealbum har smidt ud. Så der sidder jo en jetmotor på de her. Der er lavet af et firma, så
grund til, at de flyver så hurtigt, det er fordi, der sidder en motor på flyet, jo. Så det er sådan nogle gamle nogle fra 50'erne, ikke? Så skal jeg læse nogle af dem også. Og det er det på min liste. Man må tage en ting ad gangen. Bare følge min liste der. Så skal vi læse om de der firmaer, jeg er nødt til at læse. De der også... Altså de der store firma, Pratt & Whitney, som laver. Og der er også en liste med deres motorsikker. Så kan det samme, så kan man glo på noget af det der. Når man åbner deres motor, jamen, så er der jo link videre til, til nogle andre spændende fly og sådan noget, men jeg kan ikke blive ved med at åbne mere, fordi jeg kan ikke nå at læse det. Jeg skal også læse om Safra. Det er dem, der laver de der CFM. Det vi laver video om nu, GE. Og Safra laver det her, det er sådan joint venture. Sådan et samarbejde firma, de laver. Rolls-Royce laver motor, og de laver motor til de der, ja, nu har jeg glemt, hvad det hedder, Euro, ikke Eurocopter, men Euro. De der jet der, jeg kan ikke huske, hvad det hedder, jeg bliver meget træt, jeg bliver forvirret af det her. Nej, Eurofighter hedder det. Eurofighter Tycoon, der laver de motoren til den her, så det er jo en vigtig motor. Det er også et vigtigt jægerfly, det er det, man bruger, og NATO bruger det her i Europa. Det er et europæisk jægerfly, som England og Tyskland bruger masser af. Så det er vigtigt, der er jægerfly. Så jeg skal også læse den app om jetmotoren, og god det også at få den læst, hvordan en jetmotor virker. Så det er sådan set bare lige for at rode lidt igennem og sådan noget. Og de her jetmotorer sidder på alle mulige gamle fly, jo. Så nogen kender jeg ikke, men jeg kan ikke blive ved. Så der er sådan en Convair 990. Den har jeg åbent, må ikke åbent mere nu. Fordi vi har 300 websider. Må lige se, om jeg har fik åbnet noget mere. Ja, den der, lad os lukke den ned. Det er noget andet, jeg skal også læse de der Boeing 37 ting. De der ulykker, men jeg kan lige gøre lidt mere på det her motor. Så jeg bliver aldrig færdig med det her nu. Det er en J85. Fra 1950'erne, så der er altså nogle gamle nogle. Så vi havde altså nogle avancerede motor allerede omkring 1960. Mellem 19 og 60 og 70 skete der altså rigtig meget med motor og jægerfly. Altså det er mellem 1960 og 70 nogle af verdens hurtigste jægerfly blev udviklet. Så det var ikke måske på 1965 til 75, lige de der 10-15 år der. Ja, så der er list sådan her helt tilbage i 50'erne. Så der er mange gode fly. Northrop. Jeg må ikke åbne mere nu, fordi
Og simpelthen der er så mange åbne. Sådan et jet-træningsfly. Så der er mange, der er mange hundrede af forskellige fly. Det er sådan en jet-træner. Det er iransk jagerfly, jeg aldrig hørt om. Det er sådan en, de bruger den her nu. Men den er i hvert fald en gammel motor. Den her motor er jo helt tilbage fra 60'erne, ikke? Hvorfor de vælger sådan en gammel motor? Men der er nok en anden en, gjorde den der J85. Men den er old gammel, den motor. Den er jo helt tilbage på 50'erne. Så det står United States Air Force til helt til 2040. Så de bruger dem stadigvæk. Men det er sådan, iranske forsvarsministerium, de lavede en motor, der bliver de kopieret den der motor. Og de kalder OWJ. I 2016. Så det gør de. De har lavet sådan en kopi af den der. Det ved jeg ikke, hvorfor de valgte sådan en gammel en. Det er også lige meget, lad os lukke ned. Så er det engang særlig kraftigt. Det er kun 11 til 22 kN. Så de har lavet jetmotorer i 70 år. Det er sådan en civil, ikke? Men altså, der, sådan jetfly er meget dyre i drift, i vedligeholdelse og drift og sådan. Det er derfor, man bruger sådan nogle turbopropelfly, som de der ATR 72 og 42, og DAS 7 og 8, sådan nogle turbopropelfly, er billigere i drift. Vi sidder på Learjet, sådan gamle Learjet fra 70'erne, sådan nogle gamle. Privatfly. Med et vindue i, den er i hvert fald ikke pæn, den der. Jeg kan altså også holde den 1960. Der er noget, der hedder Airsu. Seks til otte sæder, men de flyver altså hurtigt. De flyver 800 km i timen eller sådan noget. To piloter, seks passagerer. Hvor er sådan en gammel motor der, så de flyver 900 km i timen. Cruiser med 800 km i timen. Kan række nærmest 3.000 km. Og 45.000, så det er jo rigtig tæt jo. Så det er jo ikke noget dårligt fly. Så det er noget, man kommer hurtigt frem. Så den er lavet fra før jeg er født.
100 af dem. 66. Learjet 23. Og Learjet 24. Jeg tror stadig, de laver de der Learjets. De laver dem stadig. Learjet 23. Det er deres første der. Så det skulle man selvfølgelig også ved ikke om det eksisterer nu. Og det var vores... Nej, de står op i 2001. De blev købt af Bombardier Aerospace. Men de er så købt igen af Airbus, tror jeg. Bombardier Aerospace. Og de laver de der DAS 8 turbopropel. Nej, de her moderne turbopropel, de flyver nærmest 500-600 km/t. Med sådan nogle turbopropelmotorer, de er super effektive, de er også lækker. Jeg har ikke fløjet jo over 20 år, jeg har aldrig været inde i sådan et her. Fordi jeg ligger her i min lejlighed i 25 år, ja. Som jeg har set billeder, de er lækre, lækre inde i. Så det er sådan en DAS 8. Men det er den, jeg bruger i mit airline sim, det er den, jeg bruger her. Mit airline sim, jeg leger med dem, jeg har sådan en DAS. Det er jo set DAS 8, jeg kender dem her bare også. Mit spil her. Så jeg ved ikke om de der tal passer. Cruiser 565 står der der, men jeg tror ikke de passer. Det er bare sådan nogle fantasital. Bombardier. Så det der, det er faktisk et vigtigt fly også for at læse den her. Nej, den ser lækker og lækker ud endelig. Og står der også, når de flyver rigtig hurtigt. Det er jo meget billigere i drift end sådan et regionalt jet. Jeg ved ikke, hvor mange sæder der er sådan en. Der er måske 60-80 sæder sådan en. Det kan vi finde ud af. Og den er alle mulige versioner. Der er en Q400-sag. Nej, de har sådan en 90 Q490-sæds. Og der er en Q400X. Sådan en ekstra ring, der er så ikke kommet nu. Men op til sådan 80-90 sæder i, men det er ligesom de der sådan små regionaljets. Se, der de sidder 2x2. Der er pænt fly inde i, og der er også toilet. De her, jeg tror, der er to toiletter måske. Der er et enkelt eller to toilet i. Så der er sådan en lille airliner bare med de der turbopropelmotor. Så dem burde de faktisk lave sådan nogle med 100 sæder, sådan nogle turbopropelmotor. Med de sad 3x3, lave dem lidt bredere. Lidt bredere, så der er 3x3 sæder for 120-140 mennesker. Og 4 toiletter og så. Og så i kompositmaterialvinger laves nogle længere ind. 100, det er sådan en serie 100-39-100. Og så streger 200 til 40 passagerer. Streger 300. Så de flyver jo over hele verden, ja.